Velkommen tilbage med dem her til endnu en god gammeldags omgang, kongerne af Premier League. Og selvfølgelig skal vi først lige hurtigt starte med bare lige at leave respect. Der gik ikke en måned før den episode kom ud. Ja, tak, I know. Men det er heller ikke det, vi skal lægge for meget fokus på. Vi skal i stedet for lægge fokus på, at vi er kommet foran Manchester City for første gang nærmest følelse som i hele serien. Vi er foran med et enkelt point og har ordentligt købet en kamp i hånden. Sidste episode, der slog vi altså City på Etihad i en meget udfordrende kamp. Og så slog vi også samtidig Aston Villa i, Carabao Cup-finalen. Så vi har vundet vores første trofæ. Vi gik også videre FA Cup'en mod hvem end det var. Det er rigtigt. Det var Salford 3-0. Vi spillede, spillede højde på noget der, tror jeg, vi gjorde, eller noget i den stil. Jeg kan faktisk ikke engang huske det. Hvor faktisk er, vi vandt vores kamp sidste episode, og det selvfølgelig går vi også efter at gøre i den her episode her. Vi starter ud med Brentford. Og der er ikke rigtig nogen grund til at sidde og gøre alt for meget ved hot-up-stillingen, så vi kører med absolut stærkest muligt. Vi har Robert Sanchez på kassen, Rich James, Fofana, Thiago Silva, Chilwell nede i forsvaret, Casedo, Enzo Fernandes, Marcos Llorente på midtbanen og vores front trio, som altid trofaste Vinicius Jr., Nkunku og Raheem Sterling. Så har vi en mulighed her, Ben Chilwell. Det er lidt ærgerligt, det er højrebenet, der ligger til. Sterling får den der ind til Nkunku, og det er en kæmpe mulighed, hvis vi kunne få sendt en afslutning af sted. Og det er så smukt. Det er så smukt, Vinicius, og det er godt taget med. En mod en mod Keeps, og der skal den da stå 1-0, og det gør den også, hvor det er vigtigt. Første chance i, eller første store chance, kan man sige. Første afslutning i hvert fald i kampen tilfalder altså også Vinicius Jr. Who else gør det til 1-0? Åh, det er godt spil, det der. Det er farligt, den Mbomo ind i feltet. Får lov til at tage masser af touches, men godt taktet, Thiago Silva. Ja, tak. Det er lækkert opspil, det der. Vi mangler så lidt ekstra løb. Det kommer der fra Enzo. Og skal han egentlig bare gå hele vejen? Det skal han da, Enzo. Gør det til 2-0, mine damer og herrer. Hvor kommer det fra? Let's go, Enzo. Han er åbenbart, for some reason, jeg tror, det er det, han er inde i vores topscore den sæson. I serien her i hvert fald. Det er lidt vildt. Han kommer altid i de rigtige positioner. Og han er selvfølgelig også blevet upgraded in-game efter han selvfølgelig, altså vi har spillet mange kampe og så videre, og vi træner ham og så videre, men alligevel, det er faktisk imponerende, altså den pace han har, den havde jeg ikke lige regnet med, men hey, jeg tror faktisk var det Vinicius sidst, eller var det Nkunku? Ligegyldigt hvad, det var lækkert. Se, det der det godt spillet til gengæld. Kommer ind i feltet igen, jeg kan ikke lide, at de så nemt kan komme ind i vores felt. Godt blokeret af Caicedo i første omgang, Kabi får den væk i anden omgang. Ja, det kunne vi heldigvis. Så kører vi igen. Ben Chilwell. Nkunku er der. Ind i banen. Ligger den videre til Marcos Llorente med et vanvittigt hug. Men målmanden, han er på plads. Der er en sidste mulighed måske, inden der bliver flyttet til pause. Nej, det kan vi ikke nå. I stedet for bliver der flyttet til halvleg der, som mine damer og herrer. 2-0. Vi er i fuldstændig cruise control. De har lige en enkelt halvmulighed til sidst der, Brentford. Jeg vil faktisk sige generelt, Brentford, det der har været det sværeste ved dem, det er, at de kommer faktisk op i vores felt tit. Jeg tager det sjovt nok ikke med, fordi det ikke skaber nogen chancer, men de har rigtig, rigtig mange sådan, berøringer inde i vores felt. Der kommer bare allerede en afslutning på, så vi holder dem selvfølgelig fra fadet, men stadig farligt, at de kan komme derop og næsten kræve et eller andet i hvert fald. Det går noget, det der Vinicius. Skal der bare tage hele turen? Skal han ikke det nu? Vi er i gang. Det skal han da. Det fortjent nærmest en bedre afslutning. Det var en god tur. Så er der mulighed igen. Mario Rui, det er faktisk et rigtig, rigtig godt træk. Og den ligger også rigtig farligt. Hvad laver jeg, man? Hvor er det dumt, det der. Vi har alle muligheder for at lukke den her kamp her. Så får Brentford sådan en random bold indover. Ja, og så er kampen lige pludselig spændende igen. Det er et skidt, det der. Det er en god mulighed til Brentford, det her. Bremser lige op en gang. Vigtigt taklet, men de har den sgu endnu. Det er utroligt, det der. Godt spil igen. Oh my god, Rob Sanchez. Vanvittig redning, det der jo. Vi er simpelthen nødt til at lave nogle justeringer her. Hvad der foregår? De er kommet totalt godt ud til anden halvleg. Selvom vi egentlig havde mulighed med Vinicius Jr. lige i starten, men sådan er det. Vi skal få en Madueke ind, tænker jeg. En Madueke lidt mere pace ind på højre bakken der, og vi kunne også egentlig godt tage en Conor Gallagher i stedet for en Enzo Fernandes. Vi gør det sådan der. Jørgen Spark lige bagefter til Brentford, og det kan godt gå hen og blive farligt stadigvæk. Spiller den kort. Det er vanvittigt godt lavet, det der.
Godt blokeret. Vi får den med. Så er der kontramulighed til os til gengæld. Vi har ikke rigtig nogen spilmuligheder, men lad os bare løbe. Lad os bare løbe. Hvem kommer med? Det gør Vinicius. Skal der lukkes og slukkes? Det skal der da i hvert fald. Thank fucking God, man. Hvor er det vigtigt. Vi løber ud til vores away fans. Come on now. Lad os se jer. Lad os høre jer. Kom nu lidt. Wow, hende der står i midten kunne ikke være mere ligeglad med, at vi lige havde scoret. Oh shit, jeg tror, han skulle til at falde ned og brække fucking ryggen der, mand. Han faldt heldigvis ned i nogen, der stod og greb ham. Jesus. Nå, det er godt lavet til Gigi Vinicius Jr. Han er bare vores vigtigste spiller og mest afgørende spiller, hvad kan jeg sige. Altså, det er godt kontra, vi kører, efter de virkelig har presset på Brentford. Så er der i hvert fald godt at sige, nu er der lukket og slukket. Og lad os lige få lavet nogle udskiftninger samtidig. Vi har vel været to tilbage. Lad os få Badia Shiel ind. Og lad os få Lavia ind i stedet for Caicedo. Okay, det er motorvej her for en Kunku nærmest. 4-1, ja. Yeah. Why not? Yeah, yes. Jeg sidder mine egne tanker, før jeg indser. Hold da kæft. Det der er en gigantisk mulighed, vi lige pludselig kan få til en Kunku. Og så står den lige pludselig 4-1. Det var vildt nok, at vi var så tæt på at gå helt galt. Hvis Brentford havde udlignet til 2-2 der, hvor Robert Sanchez han puffer ned til hjørnspark. Kan jeg vide, hvordan den her kamp så havde set ud? Men heldigvis. Så bliver det overbevisende i sidste ende alligevel. Jeg har svært at forestille mig, at der går meget mere tid, end der bliver flyttet af. Også det kan være, at det kommer her. Det gør det også. 4-1 vinder vi altså simpelthen her på Brentford Community Stadium, eller GTEC Community Stadium, som det åbenbart hedder nu. 4-1, sten, sikker sejr. Det var også fuldt ud for tjent, men det skulle da alligevel lige være tæt på at blive en lille smule shake i det sidste. Oha, men jeg tror, at statsene, skulle jeg til at sige, taler for sig selv. Det gør de åbenbart ikke. Okay, expected goals taler for sig selv. 2,2 mod 0,8. Vi havde mange flere chancer, end dem vi scorede på. Brentford, knap så meget. Well. Vi fortsætter. Og det er et top opgør. Vi skal nemlig møde Newcastle, som ligger nummer 3. Selvom de ligger 13 point bag os, så tænker man, at de skulle ligge længere ned. Men nej, de ligger simpelthen nummer 3. Det er simpelthen bare os og Manchester City, der er stukket afsted. Men stadigvæk, top opgør bliver en spændende kamp. Og lad mig lige hurtigt sætte fokus på en anden ting. Jeg vil lige ind og kigge her. Vi er simpelthen 2 point foran City nu. Og vi har 2 kampe i hånden, som om at City igen har smidt point. Og det er jeg lidt interesseret i lige at gå ind og udforske nærmere. Så lad os se, Manchester City, de spillede mod Liverpool, og de spillede simpelthen 1-1, mine damer og herrer. Let's fucking go, City igen sætter point til. Først 1-1 mod Bournemouth i sidste runde, og så er det altså 2 gange 1-1'er, som jeg lige kan se her. Jeg havde faktisk overset først, at det var mod United. De spiller 1-1 mod United, men de spiller 1-1 faktisk bagefter også mod Liverpool. Så det er 3 kampe i streg, de har sat point til. 3 point på 3 kampe, det kunne have været 9 styks. Det vil sige, det er 6 point, vi altså kan få et forspring på nu her. Og som sagt, altså, vi ligger 2 point foran nu med 2 kampe i hånden. Vi kan altså udbygge føringen til hele 8 point. Men det kræver stadigvæk, at vi også holder fokus og vinder de kampe, vi selv skal. Igen, Newcastle, det bliver ikke nogen nem kamp, men lad os da gå til den. Og der kan jo muligt være særlig meget at komme efter her. Vi kører bare igen på med vores absolut stærkeste holdstilling, som er Robert Sanchez, Reece James, Fofana, Thiago Silva, Chilwell, vi kører Casedo, Enzo Fernandes, Marcos Llorente og selvfølgelig Vinicius Junior, Nkunku og Raheem Sterling. Så ja, det er truppen. Det er holdet. Newcastle, der skal 3 point på bordet nu. Let's fucking go. Det er en god mulighed, det her. Det er godt spillet. Vinicius, ind over. Der skal simpelthen bare være en, der kan møde den. Der skal simpelthen være en, der kan møde den. Det var en gigantisk mulighed. Okay, det er meget, meget godt lavet det der, Isak, med en god mulighed, de holder den. Nej, de får den simpelthen, de får den med igen også der. Oh my god, hvad sker der lige? Jeg skal lige steppe op her en gang, mand. Der er Jørgensbak, Tonali, ude at tage. Spiller den kort. Godt indlæg, det der Almiron, og den falder ned til en helt fri Willock, tror jeg det var. Bruno Guimaraes den her gang. Jesus Christ, Robert Sanchez, endnu en fantastisk redning, han disker op med der. Og det er godt spillet, det der. Det er vanvittigt godt spillet. Nkunku. Hvem har vi med ind over? Vi har Marcos. Nej, det er ikke Marcos Llorente. Det er Enzo Fernandes igen. How does he keep doing it? Let's go. Ud til fansene. Kom nu lidt, mand. 1-0 til os efter 41 minutter spillet. Efter vi, I'm sorry to say, er blevet fuldstændig domineret af Newcastle. Vi har den ene chance i starten. Så vi ikke engang rigtig en chance. Det er bare mig, der lægger den på tværs, som burde have blevet til en større chance. Men Newcastle har siddet fuldstændig på det siden. De har haft mange chancer. Og de har også haft chancer, ikke at tage med, fordi der har været gode muligheder for, at de
kunne have skabt en chance, men hvor den sidste afdeling lige er glippet, eller lige er kommet ind med vigtig takning i sidste sekund. Vi er seriøst blevet bombarderet af Newcastle, og lige pludselig er det os, der står med føringen nu. Og det er så vigtigt taklet det der, Reece James. Nej. Hvad laver jeg? Fløjt af, dommer. Fløjt af. Thank fucking god. Oh my god, jeg havde taklet den perfekt med Reece James. Jeg skulle bare have høvlet bolden væk, så var der blevet for det til alle. Vi giver dem så lige en mulighed igen. Heldigvis holder vi dem fra fadet. Jeg vil sige igen, vi er under kæmpe pres. Statsene, igen, jeg sagde det før, statsene taler for sig selv. Det gør de i hvert fald også i den her kamp her. Hold nu kæft, mand. Altså, vi har klart haft den største chance, kan man sige, fordi vi har haft en basically afslutning på frit mål. Men Newcastle har klart de fleste muligheder, og hele tiden været omkring vores felt og troede og så videre. Så ja, vi skal stadigvæk lige skrue lidt op, selvom vi er foran. Det der, det er sag. Jeg skulle sige, at det ser mig godt takle Reece James, der bliver så åbenbart for det frispark. Jeg aner ikke, hvorfor. Indlægget får vi afværet i første omgang. De har den endnu, Tonali. Ind på kroppen af ham. Ah, kom nu lidt, vi skal have fat i den der, mand. Det er godt spillet, Bruno Guimarães. Og igen er det Robert Sanchez. Jesus, mand. Jesus. Jeg vil så også sige, at det er vildt, at de kommer til afslutning i første omgang. Vi har jo totalt styr på den. Men anyways, lad os lave nogle udskiftninger. Lad os få en Madueke ind. Vi har brug for lidt friske ben op foran en, der har lidt mere pace end Sterling, selvom man er hurtig. Lad os få en Disasin i stedet for Fofana også. Og så lad os lige holde lidt igen indtil da. Eller hvad? Nej, ved du hvad? Vi smider sgu en Gusto ind også. Kom nu. Tonali ud og tage det. Smækker den der ind over. Den ligger farligt. Det er godt kommet ud af Robert Sanchez. Så er der en mulighed for kontra her. Madueke er lige blevet skiftet ind. Friske ben, som vi snakkede om. Og der skal der bare løbes på. Mankiyo fuldstændig sat af der. Madueke, gå helt vejen, min ven. Luk kampen, nej. Hvor det vildt, vi lukker kampen. Det er jo latterligt godt ned. Madueke får den helt nedefra. Og løber bare, basically bare, bruger sin pace. Det var det, jeg sagde, det ville vi manglet. Og det fik vi da i hvert fald i den grad. Lad os prøve det indadskruet her med Ben Chilwell på det efterfølgende Jørgen Spark. Bliver hættet væk i første omgang. Vi har den igen. Vinicius den her gang. Prøver med en lækker yderside afslutning. Nøj for en detalje, han fyrer afsted der. Desværre for os, Nick Pope derinde. Vi får den lige langsomt gengivet igen. Det er så godt lavet. Også godt taget af Nick Pope. Lad os få brugt vores sidste udskiftninger her. Lad os få en Nico Jackson ind i stedet for en Kunku. Og lad os få en Gallagher ind i stedet for... Nej, ved du hvad? Lad være med det. Vi skal starte ind i stedet for Casado. Vi prøver det inderskruet igen. Enzo Fernandes den her gang. Får lov til at smække den der ind. Lige i skallen på Nicolas Jackson. Oh my god, vi presser på. Og vi har faktisk et nyt hjørnspark igen. Lad os prøve den inderskruet igen. Enzo igen. Den skal bare ligge lige så godt som sidst. Kommer i hvert fald derindad, ikke helt. Thiago Silva, den her gang, mine damer og herrer, med afslutningen udefra. Ja, det er så i orden, du. Okay, hjørnespark til Newcastle lige i døgnet minutter, og de har faktisk Nick Pope med op. Og den ligger ikke langt fra, det er ham, der får ramt på den der. De har den endnu, Gusto indlægget. Det er godt clearet i første omgang, og det er vanvittigt blokeret også i anden omgang. Og vi kan desværre ikke nå at skyde på mål, inden han er tilbage, Nick Pope. Men så er det heldigt, at Vinicius Junior er lynende hurtig alligevel. Skal der lukkes og slukkes? 2-0 her. Vinicius Junior, det skal der da i hvert fald. Selv om han når tilbage, Nick Pope, så er han fuldstændig iskold. Vinicius Junior igen er det den mand, der kommer på måltavlen. Og se, en afslutning, vi får her. Og lige så tiden da, det er fuldstændig ufortjent, at vi vinder her. Altså, ufortjent, men i hvert fald, det var klart Newcastle, der havde de fleste chancer. Klart dem, der pressede på mest. Vi har scoret på det her kontra her, og vores første mål var egentlig også sådan lidt et hurtigt kontra, hvis jeg ikke tager helt fejl i hvert fald. Og så bliver der flot af lige bagefter, mine damer her. Vi vinder 2-0 her over Newcastle. Hvor er det fuldstændig vanvittigt senere, vi er vidne til det her lige pt. Og I'm sorry, jeg læste godt nogle af jeres kommentarer efter sidste episode med jer, der siger, at jeg skal sætte niveauet op og så videre. Altså, jeg spiller allerede på legendarisk. Jeg ved godt, der er ultimativ og så videre. Så skulle vi prøve at teste det ud i hvert fald. Jeg synes bare, at legendarisk plejer at give en fin udfordring. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke er mere udfordret. Det vil jeg jo så sige, at bare i den her kamp, trods alt. Det kunne sagtens have gået den anden vej. I anden halvleg får vi lidt mere styr på tingene indrømmet, og det viser statsene også, men altså det er jo også sådan lidt en smash and grab, det her. Det må vi simpelthen indrømme. Men jeg klager ikke. 2-0, det er et fuldstændig
hjernedødt godt resultat. Vi hopper videre, og vi snakkede lidt om FA Cup'en i starten af episoden. Vi kommer simpelthen ind på det igen. Vi gik videre i sidste runde mod Salford, som vi kan se 3-0. Vi skal møde Ipswich nu i 6. runde, som jeg er rimelig sikker på 8-delsfinalen eller sådan noget. Det er i hvert fald et godt stykke henne allerede. Så igen, en sejr her, og så er vi også med der, hvor det bliver sjovt i den her turnering lige pludselig. Ipswich ligger nede i Championship, så den kamp, man i hvert fald tænker, er relativt overskuelig. Så lad os egentlig bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og vi prøver at lege en lille smule med holdopstillingen nu, vi kan tillade os at gøre det. Vi giver selvfølgelig en kamp her til gode gamle Petrovic, som også gør det vanvittigt i virkeligheden. Lad os se, hvad han kan i FIFA. Han stod, så vidt jeg husker, stod han også for os mod Salford i sidste runde. I sidste episode, så han får lov til at prøve igen. Forsvaret er fuldt udbestående af reservespillere. Det er altså Marlo Gusto på højre bakken, de så siger bare det er Shield inde på de to centerbacks, og så er det selvfølgelig Martin, der får lov til at starte på venstre bakken. På midtbanen kører vi lidt stærkere. Vi har Caicedo selvfølgelig, som så vanligt er Enzo Fernandez også, og Conor Gallagher får lov til at komme ind og få lidt minutter her også. Og angrebet igen er vi også ude i ren og skær reservehold. Det er Mudryk, Jackson og Madueke, men stadigvæk ordentligt set et rigtig, rigtig fornuftigt hold. Det jeg tænker, vi gør, det er, at vi går ind og simpelthen bare simulerer kampen. Husk på det her igen med, jeg har en regel om, at efter, igen, jeg er i tvivl nogle gange, om det er efter 45 minutter eller efter 60 minutter, men jeg må i hvert fald ikke gå ind i kampen før det. Så hvis der står 5-0 til Ipswich efter 30 minutter, så er det bare ærgerligt, så skal jeg vente ind til, igen, mere end 45, før jeg må gå ind og selv spille kampen. Ikke at jeg kan nå at gøre så meget til den tid sikkert, men i hvert fald, lad os simulere. Okay, allerede en god mulighed til os her. 1-0. Så hvem kan det gøres? Nicolas Jackson. Let's go. Nej, det er til gengæld meget skidt, det der. Hvordan fanden? Det lignede basically bare, vi gav dem bolden. What the fuck? Oj, til gengæld hurtigt. Hold nu, 12 minutter. Jesus, man. Okay. Ja, Jackson går til 2-1. Vi er tilbage i front. Kan vi så please lade med at give dem et gratis mål den her gang? Det kunne være dejligt. Okay, Nicolas Jackson, hold da kæft, mand. What the fuck, det er så sindssygt, der er lavet på kanten. Jeg ved godt, man bare ser en brik, men det lignede bare, at han lavede en fucking elastico eller sådan noget shit. Og så er der hat-trick til Nico Jackson, mine damer og herrer. Og well, her er der så til her, igen 3-1. Jackson er åbenbart on fire, så ved du hvad, lad os bare håbe, at det fortsætter ind i anden halvleg. Jamen simpelthen, min damer, han bliver assistmager nu også. Han kan det hele, den mand. Conor Gallagher kommer også på måltavlen, og så tænker jeg også, der er lukket og slukket her. Skal vi lige have en basse til? Det skal vi da i hvert fald. Hold nu kæft, mand. Det lignede, det var... Var det Jackson, eller... Det lignede, det var nærmest Jackson, der spillede nu på kanten, og så blev der lagt et indlæg. Jeg så ikke lige helt præcis, hvem der faktisk var involveret, udover at Madueke selvfølgelig scorer. Det er lækkert. Jeg tænker også, at vi samtidig så kan få brugt alle vores udskiftninger. Eller i hvert fald de udskiftninger, der er behov for. Altså i hvert fald gerne sætte en som Lavia ind. Jeg gerne sætte en som Cowell ind. De to spillere, der aldrig rigtig får spilletid selv i sådan en kamp her, hvor vi har reservehold, altså har jeg engang sat dem ind fra start af. Så de får lov til lige at spille lidt. Hvad kunne vi ellers gøre her? Fordi der er jo ikke nogen grund til, at vi satser vores første holdspillere. Så altså helt ærligt, skulle vi bare fortsætte sådan her? Så nøjes vi bare med de to, det eneste udskiftninger, vi laver. Oh shit, okay, Chaplin, my man, kommer lige på måltavlen. 5-2 nu, okay. Det er målrig kamp, vi er vidne til. Okay, what the fuck is going on? Jackson med fire mål. Jackson scorede lige sit fjerde mål. Og så fordi, når I ser opspillet, det ser jo fuldstændig crazy ud, det de laver. Hvad foregår der lige 6-2 nu mod Ipswich Town? Jeg skal da love for, at dem på stadion bliver møghamrende forkalet. Og det er satme lige før det ligner, at vi skal til at score igen her. Hvad sker der nu? Madueke. Den her gang. Okay, close enough. Skal vi lige have en sidste base, der bliver ført af. Måske Gusto løber ind her. Har den endnu? Hvem er det der? Det ligner, det var Conor Gallagher, der fik en afslutning afsted. Vi får bare lov til at tage hjørnsparket også, selvom der spiller langt over 1 minut sikkert, og den står 6-2. Men sådan er det. Vi vinder her, mine damer og herrer. Og det der, det er bare det, man drømmer om, når det er sådan en kamp her, man simulerer. Altså, vi stiller op med fuldstændig reservespækket hold, og Nicolas Jackson scorer et hat-trick på 26 minutter. Altså, lægger også et assist til Conor Gallagher, og Madueke kommer på tavlen, og Jackson igen gør det endda også til 5-2 var det så. Nej, 6-2 var det på det tidspunkt. Ja, hans femte mål i kampen i hvert fald. Og igen, vi laver to udskiftninger. Det er Cowell, og det er Lavia, så vi får egentlig roteret samtlige spillere
på det hold her, som i hvert fald har niveau nok til at kunne spille, kan man sige. Så ja, det der, det var bare perfekt. Okay, prøv lige hurtigt at dyrke det her. Vi er blevet tilbudt landstrænerjobbet for Danmark. For Danmark. Vi vil enige om, at Danmark i FIFA er kvalet til EM, for der står, at deres krav, eller deres forventninger er, at vi skal nå til 8. i EM. Hold da kæft, det er store krav. Okay, nå, jeg vil sige, hvad du er? Fuck it, vi gør det. Vi siger ja tak. Boys and girls, vi er blevet landstræner for Danmark. Hvad står der? Vi er meget glade for, at du har valgt at tage imod jobbet som træner for vores landshold. Vi ser frem til at arbejde sammen med dig og hjælpe dig med at sikre vores hold succes til glæde for alle fodboldfans i Danmark. Hilsen, formanden Fodboldforbundet i Danmark. Let's go! Så jeg vil sige igen, hvis vi går ud fra, at Danmark er kvalet til EM i den her karriere her, så tænker jeg, at vi tager det med, at vi spiller EM til sommer. Why not? Why not? Lad os prøve det! Og ja, simpelthen! Fuldstændig vanvittigt det der. Også nydelige billeder, vi får lige der. Prøv lige at se den igen. Landstrænerjob. Behager Krause. Prøv nu lige at se. Vi står med landsholdstrøjen, og det hele holdt kæft. Hvor er det smukt. Smukke, smukke, smukke scener. Jamen, det kan vi ikke klage over. Og se nu lige, hvad der så venter os på den anden side. Det er simpelthen en hjemmebanekamp mod rivalerne fra Tottenham. Og lad os lige tage et kig på stillingen her. City smidt endnu flere point til. Det kan jeg ikke rigtig forestille mig. Lad os se, hvad har der senest? Okay, de slog Brighton 3-1. Det var så faktisk den eneste kamp, de har spillet siden, så vidt jeg lige kan se. Simpelthen. Jamen, perfekt. De møder dog Arsenal. Og har der der, som I kan se nede i hjørnet der. De møder Arsenal i næste kamp, ligner det. Så ja. Ja, det skal jo nok blive interessant. I hvert fald, jeg er meget godt tilfreds, hvordan det ser ud. PT, vi 2 point foran med 2 kampe i hånden endda. Kampen mod Tottenham for os bliver dog ikke nogen walkover, men det bliver dog først i næste episode, mine damer og herrer. Vi holder altså for nu. Og jeg vil gerne lige hurtigt vise jer en sidste ting inden, fordi det lignede nærmest. Nu så I det ikke, men da jeg lige kiggede det før, så lignede det, at den grunde, vi lige spillede i FA-cupen, var kvartfinalerne. Jeg forstår ikke, hvorfor de så ikke bare skriver kvartfinalerne i stedet for runde 6, men sådan er det. Fordi hvis vi møder Tottenham, vi møder Burnley, så har vi til næste måned. Og hvad sker der? Jamen, vi møder Spurs i FA-cupen, og når vi spiller hele inden i april, kan jeg nærmest kun forestille mig, at det er kvartfinalerne. Så ja, så vi blandt de sidste 4 måtte så være nu, eller hvad? Altså, jeg ved ikke, så jeg går ud fra, at det er kvartfinalerne, vi lige har spillet. Jeg tror, det var andre. Det skal nærmest være kvartfinalerne. Så semifinalen står vi altså i, hvis jeg ikke tager helt fejl. Jeg ved ikke. Det er det bare. Det gør det i hvert fald mere interessant, kan man sige. Så er vi lige pludselig også meget, meget tæt på endnu et trofæ der. Men ja, igen, det er Premier League, det handler om. Der ser det altså også godt ud. Og I ser også godt ud, mine damer og herrer. Og det gør I, fordi I er bare pisse sej. I ser med. Jeg elsker det. Tusind tak til jer. Tak for den tålmodighed, vise med de her episode her. Nu kom den her lidt hurtigere ud. Det er jeg trods alt glad for. Det satte jeg også på, at den næste gør. Det var en kæmpe fornøjelse som altid at underholde jer lidt. Og ja, så er der ikke andet at sige. Tusind tak for dem alle sammen. Smid like på videoen, så får I vidst noget. Subscribe, hvis I har gjort det nu. Og så ses vi i næste video. Peace out.